lavet om spørgsmål 8, der handler om hydrogenperoxid og dens vibrationsovergange. Vi skal altså diskutere, hvilke nogle af de her vibrationsovergange er IR-aktive, og hvilke nogle er ikke IR-aktive. Altså hvilke er tilladte overgange, og hvilke er forbudte overgange. Og måden vi kigger på det på, det er, at vi kigger på integralet altså overgangen her. Og så til at starte med kigger vi på, vi laver trækket med egentlig bare at kigge på symmetrierne og de irreducible repræsentationer. Så vi starter med at kigge på, hvilken irrep transformerer grundsystemet som. Den viser sig, at den transformerer altid som den totalt symmetriske. Så kigger vi på, hvordan den operator som lyset, som repræsenterer interaktionen med lyset, hvordan den transformerer. Det viser sig, at den transformerer altid som de forskellige akser i vores koordinatsystem. Koordinatsystemet har jeg tegnet heroppe. Det er altså at sige x, y-plan i tavlens plan, og så z-aksen lige ud af fra midten af molekylet. Og så kigger vi på sidste del her af vores integrale. Det er der kigger vi på irreppen for den sluttilstanden. Og det er altså den, vi skal kigge på lige om lidt, for det svarer til, hvilken irrep normalkoordinatet hænger sammen med. Her bag mig, der har jeg tegnet 6 vibrationstilstanden. Det er den molkalk giver for brændt over ild. Molkalk optimerer også brændt over ild til den plan trans tilstand. Det vil altså sige, at vi har en punktgruppe C2H. Den har også, hydrogenperoxid har også 2 andre konfigurationer, men nu er det altså den her, vi kigger på, fordi det er molkalk giver os, det vi har vibrationsovergang for. Jeg har tegnet normalt koordinaterne som med grønt her, så det vil altså sige, at plusserne her, de kommer ud, og minuserne her, de kommer indad. Så hvis vi kigger på den allerførste her, jamen, identitetsoperatoren, den er altid 1, så den gider altså ikke sige til for resten af molekylerne, den er altid 1. Den er altså symmetrisk. Når vi roterer rundt om aksen, som altså stikker ud i midten af molekylet her, jamen så er den også symmetrisk, så det vil sige 1 igen. Men hvis vi inverterer, her så går den ind, her kommer den ud, som den her form. Men hvis vi inverterer, så får vi det modsatte, så den er altså antisymmetrisk under inversion. Og det samme, hvis vi spejler i tavlens plan, det horisontale spejlplan, så er den også antisymmetrisk under inversion. Så det vil altså sige, at vi har med en AU at gøre. AU. Og hvis vi skulle have hele vores det her integral til at blive totalt symmetrisk, og altså derfor være forskellig fra 0, det er 0 integral af, jamen så må lysets operator og normalkoordinatet for sluttilstandens operator, ikke operator, der er ikke nogen operator der, men normalkoordinatet for sluttilstanden, de skal altså transformeres som den samme irrep, viser det sig for, at det hele kan blive totalt symmetrisk til sammen. Og vi er så heldige, at AU, jamen det er jo den samme som Z gør. Så den første vibrationsovergang her, den er altså tænder, så længe vi har Z-polariseret lys. Og vi fortsætter også i et IR-apparat, og der har vi alle typer af planpolariseret lys, fordi ting vender forskelligt. Når vi kigger på det næste her, jamen den er symmetrisk under rotation, den er sørme også symmetrisk under inversion, og sørme også symmetrisk i tavlens plan. Så det er en AG, vi har med at gøre. AG har dog ikke noget planpolariseret lys associeret med sig, så den her, den kommer altså ikke til at være IR-aktiv. Den er forbudt. Det skal lige siges, at cirkulært polariseret lys i Z-retningen har vi transformeret som AG, så hvis vi havde cirkulært polariseret lys i vores IR-apparat, så vil den være tænder, men normalt er der kun planpolariseret lys, så derfor er den forbudt. Når vi kigger på den næste her, rotation, der må den være antisymmetrisk, fordi den her kommer til at være den her vej, den her kommer til at være sådan her. Så kommer vi på inversion, der er den så også antisymmetrisk, men i tavlens plan, der er den symmetrisk. Så det vil sige, at det er en BU, vi har med at gøre her. BU, jamen den har både X og Z, X og Y-aksen. Den transformerer også, så den er nu er tilladt, og X og Y-polariseret lys. Det næste, vi kigger på hernede, totalt symmetrisk rundt i rotationen, totalt symmetrisk i inversionen, og den er så også totalt symmetrisk i tavlens plan. Så den her må også være fuldstændig totalt symmetrisk. Og så er det samme historie som heroppe. Forbudt for vores planpolariseret IR-apparat. Lys i IR-apparatet. IR-apparatet. Den her nu, totalt symmetrisk under rotation, symmetrisk under inversion
og symmetrisk under spejlen i tavlens plan. Så den er også totalt symmetrisk, og dermed også forbudt. Den sidste hernede, når vi kigger på den, rotationen, jamen den er antisymmetrisk. Inversionen skal jeg lige huske først, ret. Inversionen, den er også antisymmetrisk, og spejling i tavlens plan må så være symmetrisk. Så det vil sige, her er vi over i en BU igen. Og det vil sige, at den må være tillagt, som den ovenover her, for X og Y-polariseret lys. Så det vil altså sige, at der er 3 af vores inversionsovergange. Den her, og den her, som er IR-tilladte, eller IR-aktive, fordi de er tilladte. Og så er der 3 herover, der ikke er IR-aktive, fordi de så er forbudte ved planpolariseret lys.